Patrick, kampen spiller i dag. Jo, tak. Tillykke med det. Mange tak. God indsats. Ja, jeg havde i hvert fald et kvarter, hvor jeg var flyvende. Ja, det kørte godt for dig. Jeg var faktisk overrasket over mig selv, så jeg tænkte bare, nu fortsætter jeg bare, og så kommer der jo et møgsvin, jeg tager mig bagfra. Så det er jo, hvad der kan ske. Du spiller faktisk rigtig godt indtil da. Og faktisk også derfor, tror jeg, at du bliver kåret til årets spiller, skulle jeg til at sige. Til kampens spiller. Ja. Hvad synes du om spillet i dag? Ja, vi sad jo deres banehalvdel, men vi kunne nok godt skrue på flere chancer, ikke? Og ja, det er jo sur røv, vi ikke gør det, men vi skal jo vinde sin kamp. Altså, de var jo pive dårligt, de havde en pige på holdet, kom oven, ikke? Så, men det var bare et surt show. Vi kæmpede, og vi fik et point, så vi kan ikke tude alt for meget. Hvem spillede egentlig over for hende Fuglen? Jeg markerede hende et par gange. Hun spillede inde på midten, så mig og Mamba havde hende lidt. Så ja, jeg fik rørt lidt, men det var ikke meget. Jeg prøvede at holde lidt pænt, men... Du fik dækket tæt op, eller hvordan det? Ja, lige. Hvis du forstår, altså, men jeg prøvede stadig at holde det pænt, du ved. Så. Lige her til sidst, hvad skal vi tage med fra den her kamp i dag? Jeg vil kæmpe videre. Nu, jeg tror, jeg hellere vinder nu, og så... Ja, det kommer, jeg ved ikke. Jeg ved ikke, hvad vi skal tage med fra den, altså det var lort, at vi ikke vinder. Det skal nok komme. Ja. Godt spillet, gammel dreng. Tak for det.